Dit indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Jeppe, FC Midtjylland venter på mandag. Umiddelbart en svær opgave. Hvordan ser I frem mod den her? Jo, men selvfølgelig er det en svær opgave, når det er top mod bund. Ikke? Men altså, vi spiller 100% for at komme ud og drille dem. Vi tager en kamp ad gangen, og det er klart, at vi har bragt os selv i en svær situation, hvor der nok er mange, der har dømt os ude, men vi er 100% indstillet på at jagte alle de point, vi kan samle sammen. Så om det bliver 1 eller 3 i Midtland, det må vi se, men vi skal i hvert fald gøre alt, hvad vi kan for at få noget mere hjem derfra. Humøret, hvordan har det været sådan i den her uge? Jeg synes, det var et rigtig tungt nederlag mod Esbjerg. Det må jeg indrømme, fordi man sidder med en følelse af i pausen der, at vi har styr på dem, ikke, og ender med at tabe, og vi kender jo alle sammen den kamps betydning, så det var hårdt, men jeg synes allerede dagen efter træningen fik vi snakket om tingene, og så har vi rejst os her de sidste par dage og haft en god træning, og så jeg synes, at vi... Det er ikke sådan, at man kan mærke på os, tror jeg, på mandag, at vi havde tungt nederlag til Esbjerg. Vi kom ud med den energi, vi har, og vi kom ud og spille vores spil og spille vores chancer, og det er jeg 100% sikker på, at vi gør. Midtjylland ligger nummer 1 og har klaret det meget godt. Vi taber kun med 1 sidste gang, vi møder den. Hvad giver den kamp egentlig at tro på det? Jo, men som du siger, og jeg husker også fansenes betydning af den kamp. Det var en fed kamp at spille, kan jeg huske. Og ja, som du siger, en tæt kamp. I vinder godt nok med 1 mål, ikke? Men jeg føler, at vi er med i kampen, og med lidt held havde vi også bragt os foran i starten af kampen, så det er ikke en kamp, hvor jeg tænker, at vi ikke har nogen chance på mandag. Men selvfølgelig bliver det svært, og det tror jeg også, man kan se på odds og så videre, men som sagt, så jagter vi vores chance, og den tror jeg også på, den er der.